er fastholdelseskonsulent. Jeg hedder Helena, og jeg er også fastholdelseskonsulent i Jobcenter Horsens. Og nu er indgangen ind til os blevet endnu nemmere. Vi har i forvejen et rigtig godt samarbejde, og det er vi glade for. Indtil nu har I kunne få fat i os via telefonen eller på anden vis, men det nye er, at nu kan I sende korrespondance til os, faktisk mens I har jeres patient inde. Når I sidder med patienter med symptomer på en belastningsreaktion, så er det, I kan kontakte os, hvis I ser et behov for et samarbejde med henblik på at forebygge sygefravær eller fastholde patienten på arbejdsmarkedet. Når I har sendt korrespondance afsted til os, så bliver det mig og mine kollegaer, der tager den imod herinde i Jobcenteret. Vi læser korrespondancen og tager fat i patienten og afdækker behovet for et samarbejde. Vi har en bred vifte af muligheder i Jobcenteret. Vi tager fat i patienten, vi tager ud på arbejdspladsen og afdækker behovet derude. Vi kigger på det frivillige regi eller andre dele af kommunen, men det er jo altid med afsæt i patientens behov. Når I sender en korrespondance til os, så er det vigtigt, at I husker patientens kontaktoplysninger, men også lige et par linjer omkring patientens situation og hvorfor I tænker, at det tidlige samarbejde er vigtigt. Og husk, I skal altid bruge overskriften belastningsreaktion. Så tøv ikke med at kontakte os. Ring til os eller send en korrespondance. Vi glæder os til at høre fra jer.